Og vi er tilbage på skisport.dk. Vi har været på skiferie i Brandnertal. I Østrig. Ja, vi boede på et mega godt hotel. Og familiehotel. Hotellet liggede på pisten, og ja, det var også liften gik lige ovenover vores værelse. Ja, og mega god morgenmad, og en ja. Kok, der lavede mad og sådan noget. Ja, en kok, der lavede omelet, og sådan, det var bare virkelig godt. Det var virkelig godt hotel. Vi var på skiskole de første 3 dage, og den første dag, der skulle vi så hen til sådan et sted, hvor sådan, man lige kunne begynde på en måde. Ja, altså sådan et sted. Det var sådan et virkelig kedeligt sted, hvor man gik op med sådan en sidelift, så trækkede den sådan en op. Ja. Og så, det var bare sådan en virkelig kedelig pist. Og så det samme anden dag, det samme og det samme og det samme. Vi ved godt, at det var kedeligt på den måde. Det var bare fordi, at det var ikke særlig sjovt. Men vi ved, hvor vigtigt det er at gå på skiskole, ellers kunne vi aldrig blive, som vi er nu. Olaf, det er så vores skilærer, han kommer fra Holland. Han er sindssygt dygtig til at stå på ski i hvert fald. Ja, og sindssygt sød og sjov. Så det var også lidt svært at sige farvel til ham igen. Heldigvis mødte vi ham så de andre 3 dage. En af dagene havde vi så guide, som min far han havde arrangeret. Det var mega sjovt. Vi så bare hele området. Ja, og det er dejligt nemt at finde rundt. Altså med guiden, der kørte vi på flyvehop og plastik og sådan lidt, og vi lærte os at hoppe bedre. Da vi var på vej op i 2009, der sang mig Jelle en mega god sang. Synes du, han voldser noget hård? Er han stemme lidt for hård? Synes du også, det er en mærke pære for med fod? Hvis ikke jeg skiferie er planlagt endnu, så kunne jeg altså godt tage derhen i Brandon og Tal. Ja. Det var alt for os. Måske ses vi en anden gang. I må hygge jer. Hej hej. Hej hej.